I denne film vi beskæftiger os med identifikation af organiske forbindelser, og det handler primært om, at vi skal identificere nogle forbindelser, som hører til følgende stofklasser, som for eksempel carboxylsyre, aldehyder og typer alkoholer, primære, tertiære og sekundære alkoholer. Og det vil vi så gøre ved hjælp af nogle forskellige tests. Vi starter så med en teoretisk baggrundsviden, som ligesom underbygger, hvordan de her test fungerer, og også ligesom hvad for nogle stofklasser vi har med at gøre. Dernæst så tager vi prøve for prøve og ser, hvordan den her prøve reagerer med de forskellige test vi har, og derefter finder vi så ud af, fordi Rikke har givet os molarmassen på stofferne, hvilket stof vi har med at gøre. Okay, først så vil vi lige definere og forklare nogle af de der stofklasser, som vi har med at gøre. Først vil jeg forklare en aldehyd, som er den, jeg har tegnet her. Og her har jeg bare skrevet R, fordi at det kan lidt være hvilket som helst stof der. Og så har vi et C, og så til et dobbeltbund O, og så et H. Og det er det har en carbonylforbindelse, fordi at det har et C, som er dobbeltbund til O. Og det kan oxideres videre, og det kan reagere med fælingsvæsken, som er relevant i vores forsøg. Så har vi en keton, som også er relevant, som er en C, som er bundet til R, 2R, og så dobbeltbundet til et O, hvor den også har en carbonylforbindelse. Så har vi en carboxylsyre, som er C, som er bundet til et R, og ned til en OH-gruppe, og dobbeltbindet til et O. Og det er en syre, og den har så syreegenskaber, og den kan blandt andet reagere med baser, hvor den danner så CO2. Ja, her har vi så en primær alkohol. Det er en primær alkohol, fordi der sidder en OH-gruppe i enden af en carbonkæde. Her ser vi så C'et, som er bundet til R, og det R kan så enten være H'er, eller andre C'er, eller et helt tredje stof. Primær alkohol har fået sit navn, fordi at OH-gruppen som sagt sidder i enden, og at de kan ved mild oxidation oxideres til en aldehyd, og derefter til en carboxylsyre. Ja. En sekundær alkohol har ligesom en primær alkohol en OH-gruppe på sig, men nu sidder den inde midt på kæden i stedet for. Og en sekundær alkohol kan oxideres ved mild oxidation til en keton, men kan så ikke oxideres videre ved mild oxidation. Ja, her har vi så en tertiær alkohol, som igen har en hydroxygruppe, men den her gang så sidder den ved et C, som sidder ved en forgrening af andre led af carbonkæder. En tertiær alkohol kan ikke oxideres ved mild oxidation. For så at kunne identificere de prøver, som vi snakker om i starten, så har man forskellige test, som netop har noget med alle de her stofklasser at gøre. Den første test, man starter med, det er carboxylsyreprøven. Og hvis den er positiv, så kan man konkludere, okay, så har man fået et stof, som nok en carboxylsyre. Hvis den er negativ, så går man videre til den næste prøve. Den næste prøve, den hedder 2,4 DNPH-prøven, og den kan så gå to veje. Hvis den er positiv, så går den hen til fælingsprøven, og fælingsprøven den kan så afgøre, om stoffet er en aldehyd eller en keton. Hvis den så er negativ, så går man over til Beckmanns prøve. Beckmanns prøven den viser så, om vi har med en tertiær alkohol at gøre, hvis den er negativ. Hvis prøven så er positiv, så går man videre til Tollens prøve, og Tollens prøve den afgør så, om man har en primær eller sekundær alkohol. Yes. Her har vi så carboxylsyreprøven, og den opdeler man ligesom i to dele.
carboxylsyren den reagerer med baser, og derfor kan man for eksempel blande den med en base som for eksempel hydrogenkarbonat, og se om der skabes CO2, som så skal give sådan en brusende effekt i form af bobler og sådan noget. Det første trin, det sker ved, at carboxylsyren omdannes til en carboxylation, og dernæst skabes der hydrogenkarbonat. Det næste trin, det er så, der er en ligevægtsreaktion, hvor hydrogenkarbonaten den omdannes til vand, og vores CO2, den også til CO2, og så også den anden vej, fordi det ligesom er en ligevægtsreaktion. Det skal så lige tilføjes, at hvis reaktionen den er positiv, og der kommer bobler, jamen, så kan man så afgøre, at det er en carboxylsyre, vi har med at gøre. Hvis den så omvendt er negativ, ja, så må man grave dybere og se ved den næste reaktion med 2,4 DNPH og se, hvad der sker der. I vores 2,4 DNPH-prøve har vi 2,4 dinitrofenylhydrazin, som skal reagere med en keton eller en aldehyd. Når den gør det, så går den fra at være farveløs til at blive orange. Og det sker fordi, at ketonet eller aldehydet laver en kondensation, hvor det her O og de her to hydrogenatomer går sammen og bliver til et vandmolekyle. Og så kan man se, at så sidder de så sammen her. Det her stof, det er et tunnelløse hydrozone, som vi ser som orange bundfald. Det vil sige, at hvis vi ser den gå fra en lysegul opløsning til en opløsning med orange bundfald, så ved vi, at prøven den var positiv. Hvis ikke den er positiv, så må vi gå videre til næste prøve. Her der kan vi se fælingsprøven, hvor vi har en kobber-2-ion, som vi så varmer op på. Og så kan vi få det omdannet til en kobber-1-ion, som så er en kobberoxid her. Og hvis den så er positiv, så kan vi så se, at det her det danner rødt bundfald. Og derfor kan vi så konkludere, at det så, hvis det er positiv, så er det så en aldehyd, og hvis den er negativ, altså den ikke danner rødt bundfald, så er det så en keton. Jeps. Ved denne her prøve, eller Beckmannsprøven, udfører man en mild oxidation. Man har efter de foregående prøver fundet ud af, at det er en alkohol. Det vil sige, at man skal enten afgøre, om det er en primær, sekundær eller tertiær alkohol. Hvis der ikke sker nogen reaktion, så har man fundet, at det er en tertiær alkohol, fordi den ikke kan oxideres. Derimod, hvis den er primær eller sekundær, så skal man videre til toldens prøve. Den måde, man observerer reaktionen, det er, hvis der kommer et sort bundfald. Ved mild oxidation, der kan man tilføre Beckmanns blanding, som er en sur, giftig væske, og sekundære og primære alkoholer oxiderer som sagt forskelligt. Men her har jeg vil vise et reaktionsskema af en sekundær alkohol, hvor vi ser at vores kromat oxideres til, en redox, hvor kromaten oxideres til krom 2. Ja, den sidste prøve vi så har, det er toldens prøve, og det foregår ved, at man har en stor peterskål og en lille peterskål og et låg til at lægge henover. I den yderste ring, så lægger man noget i sin prøve og hælder Beckmanns blanding på. Og i inderste ring, der har man toldens reagens. Den her prøve, det er jo for at fastslå, om det er en primær eller sekundær alkohol. Og hvis det er en primær alkohol, og man hælder Beckmanns blanding på, så oxideres den først til en aldehyd. Og hvis det er en sekundær, så oxideres det til en keton. Når det oxiderer til dem, så vil det jo, når man har lagt låg på, fordampe og komme i kontakt med toldens reagens, som er i den inderste ring. Når det så er en aldehyd, så vil det reagere efter følgende reaktionsskema og danne fast sølv, som man vil se som sølvspejl. Når det er en keton, kan den ikke oxideres mere, og derfor vil man så ikke kunne se noget sølvspejl.
Og det er den måde, man afgør, om det er en... Vi gik nu i gang med at analysere eller teste vores ukendte prøver. Og vi startede med prøve 1, og den viste sig at være negativ i de første 2 teste, altså carboxylprøven og 2,4, det er NPH-prøven. Og derudfra kunne vi så konkludere, at det hverken var en carboxylsyre, eller en aldehyd, eller en keton. At det så måtte være en alkohol. Vi gik så videre til Beckmannsprøven, og den havde vi lavet en reaktion over, fordi det var faktisk den eneste, den var positiv ved. Og efter den her, så gik vi så videre til toleransprøven, og der var den som sagt, der var den også negativ, så derudfra vidste vi så, at det var en sekundær. Ude fra den her molarmasse, der vi fik af Rikke, så fandt vi ud af, at det var en propan 2O. Og den her vi så kunne sætte ind i vores reaktionsskema ved Beckmannsprøven, som vi har her, propan 2O. Og så har vi vores Beckmannsprøve, og så har vi fået dannet en propanon. En propanon, fordi at den har en dobbeltbundet O. Og så har vi vores krom, som er den, der danner bundfald, og så har vi noget vand. Og den fik dannet en keton. Og ved tolvens prøve, som vi så gik videre til bagefter, der kunne vi se, at der skete ikke nogen reaktion. Og det må derfor være en sekundær alkohol. Fordi at det er kun primære alkoholer, der kan oxideres ved mild oxidation til en aldehyd, og der så kan ske nogen reaktion ved tolvens prøve. Ja. Prøve nummer 2. Startede vi med at lave carboxylsyreprøven på, og den var negativ. Så gik vi videre til 2,4 DNPH-prøven, som var positiv. Så vidste vi, at stoffet det var enten en keton eller aldehyd. Så lavede vi fælingsprøven på den, som så viser at være negativ. Her, nu vidste vi så, at vi stod med en keton tilbage. Vi fik også at vide, at den vejede 58 gram per mol, så vi vidste, at det var propanon. Ja. Og her kan man så se reaktionsskemaet mellem dinitrofenylhydrazin og propanon. Yes, så har vi prøve 3, og igen, der var vores folkesmåde at tage testen en efter en. Vi startede med carboxylsyreprøven, den var negativ. Så tog vi 2,4 DNPH-prøven, den var også negativ. Dernæst tog vi Beckmannsprøven, og den var også negativ. Kan vi få ud af det her, at vi har testet, at alle prøverne de var negative. Og derfor må vi konkludere, at de ikke kunne oxideres. Nogle af dem, der blev ikke dannet sort bundfald ved Beckmannsprøven, og det er altså en tertiær alkohol, vi har med at gøre, hvor vi har 3 forskellige radikaler her. Vi fik så oplyst, at molarmassen var på 88 gram per mol, og ud fra det kan man konkludere, at stoffet det er 2-metylbutan 2O. Ja, på 4 fandt vi så ud af, at det var butan 1-ol, fordi vi fandt ud af, at det var en primær alkohol, og den havde 74 gram per mol som molarmasse. Det fandt vi ud af, ved at vi først starter med at putte prøven i en carboxylsyreprøve, som ikke viste noget udslag. Så puttede vi i 2,4 DNPH-prøve, som heller ikke viste noget udslag. Til sidst puttede vi den i en Beckmannsprøve, som gav udslag, hvor vi så fik butanal. Det vidste vi dog ikke på det tidspunkt, men vi vidste, at det var enten en primær eller en sekundær alkohol. Så puttede vi den i toleransprøve, for at finde ud af, om det var en primær eller sekundær alkohol, og så reagerede den efter det her reaktionsskema, hvor abutanal og sølvioner og base går sammen og bliver til fast sølv og butanat og vand, og danner det her berømte sølvspejl. Og det var sådan, vi fandt ud af, at på 4 var butan 1-ol. I prøve 5, der skete sådan set de samme reaktioner som i prøve 4. Carboxylsyreprøven, der var negativ. 2,4 DNPH, den var også negativ. Og Beckmann og Tollens, de var positive. Så der sker sådan set stort set den samme reaktion, i hvert fald den samme reaktionstype. Her der kan man bare se, at molarmassen den, har en indvirkning på, hvilket stof man ender med at få. Ved den her, der havde den
46 gram per mol, eller der var den 46 gram per mol. Og den er så, kunne vi så regne ud, at det var etanoat. Etanol. Ja. Ved den sidste prøve, prøve 7, så fandt vi ud af, at det var etansyre. Fordi at vi fandt, det var den eneste, der var positiv på carboxylsyreprøven, og den havde, og den molarmasse var 60 gram per mol. Sådan ser etansyre ud. De to reaktionsskemaer, der er værd at se på, det er, hvordan er etansyre reagerer sammen med hydrogenkarbonat og bliver til etanoat og dihydrogenkarbonat. Og dihydrogenkarbonat, det er i ligevægt med vand og CO2, men da CO2 er en gas og bobler op, så kan vi se det på den måde. Yes, så kommer vi til prøve 6, og ligesom ved de alle andre prøver, lægger vi ned med carboxylsyreprøven. Den var negativ. Derefter går den ved til 2,4 DNPH. Den er positiv. Man kan selvfølgelig også skrive reaktionsskemaet op for den, om det var en aldehyd eller en keton. Men det, der er relevant, eller mest relevant i den her, det er fældningsprøven, hvor den også er positiv, hvilket afgør, at det er en aldehyd. Og vi får at vide, at molarmassen er 44, og derfor er stoffet etanat, som vi kan skrive her. Sådan. Yes. Men der er ingen af de andre, hvor vi har afstemt som en rigtig redox, og det vil vi så gøre ved den her prøve her. Her har vi vores reaktion ved fældningsprøven, og vi starter med at tælle oxidationstallet af en reaktion. Her kan vi se, at den er 2+, og her kan vi se, at det er +1, og herovre, der ser vi, at det er igen +1, og her må det så være +3. Yes. Dernæst så vil man så kigge på, hvordan det så forholder sig, om de går ned eller op, de forskellige stoffer. Vi har her CU, og så har vi C. Og vi kan se, at CU den går fra 2+ og ned til 1+. Så det må så hedde sådan her. Og for C kan vi se, at der er en opgang på 2. Ved en redox skal man så gange over kors. Det vil så sige, at CU skal vi skrive kår, skal vi skrive her, der er 2. Her skal den bare blive bibeholdt, der er 1, så det vil der bare 1. Og igen herovre, der kan vi se, at vi har 2 kår, så den skal vi ikke pille med, og det skal vi heller ikke ved den her. Så skal vi tælle ladninger for at få den endeligt afstemt med vand, og vi skal lige have i mente, at det her det er en basisk opløsning, så med minus også, og det vil hedde og på venstre siden kan vi se, at vi får det til 4. Og på den anden højre side, der ser vi, at det bliver -1. Okay, så tjekker vi differencen mellem
mellem højre og venstre side. Og vi kan se, at der skal 5 minus til. Og for at det ligesom går op på den anden side også, så skal vi have for at tælle, at vi har alle hovederne. 3 og 2 og så har man faktisk afstemt den her reaktion. Ja, til slut så har vi så skrevet de fleste af stofferne op, og det vil jeg lige hurtigt gennemgå. Prøve 1, den havde denne strukturformel, det var en sekundær alkohol, og det var propan 2-ol. Andet stof, det hedder denne formel, det var en keton, og det hedder propanon. Det tredje stof, det hedder denne strukturformel, det var en tertiær alkohol, og den hedder 2-metyl but-2-ol. Det fjerde stof, det hedder denne formel, det hedder zigzag-formel. Det er en primær alkohol, og hedder but-1-ol. Og femte stof, det har denne formel, og er også en primær alkohol, og hedder etanol. Så havde vi de sidste 2 prøver, som var 6'eren og 7'eren. Og der fik vi til, at 6'eren havde den her strukturform, og vi fandt ud af, at det var en aldehyd, og at det var etanal. 7'eren, der så sådan her strukturformen, og det var en carboxylsyre, og det var en etansyre.